sommerfiskeriet om morgenen, det er bare noget af det fedeste. Det der med, at man lige kan tage et afbræk, og så lige komme ud og få lidt frisk luft, det er lækkert. Morgenfiskeriet, i dag er jeg startet kl. 5. Det er simpelthen for bare at være ude, før det begynder at blive alt for varmt. Så er det altså bare mere behageligt. Jeg skal også lige huske at få morgenkaffen. I dag har vi taget det lette grej med. UL-stangen. Fidus Blink. Perfekt til overfladefiskeriet. De går jo ikke så dybt nu her. Og så selvfølgelig fluestangen. Skal med her til sommerfiskeriet. Se om ikke vi kan overliste dem lidt i dag. Så var der fisk. Taget på fidusen. Flur.dk's farve. Den orange. Den er altså bare fed. Super fed farve. Så var der fisk på flue. Hjemmebundet. Det var så dagens fiskeri. Super lækker dag herude i Kærshovedgård. Fantastisk morgen. Virkelig været lækkert. Lidt vindstille, men der er kommet lidt krusninger på vandet. Det har der også lige hjulpet. Det blev til 2 gode fisk. Det passer lige til aftensmaden, så kan man ikke bede om mere. Og vejret har jo været fantastisk. Der har været kaffe på kanden og hyggelig samvær med andre lystfiskere herude. Jeg så i dag lidt nye blink og noget der, så nu ved man da, hvad man lige skal ud og kigge lidt efter. Og ja, jeg fik jo både på præsten, nej, hvad hedder det, undskyld, fidusen. Den bitte der fra fluer. Super fed farve. Virker bare. Og så på en hjemmebundet flue. Og igen, det er forskelligt, hvad de vil have. Jeg tror bare, man skal være heldig lige at have det i vandet. Og så lige få det præsenteret ordentligt for dem. Vandet det er ved at blive varmt. Og det kan man godt se på fisken. De er knap så aktive mere, og det er noget virkelig forsigtigt bid, der er. Så man skal være klar, når det er. Men nu vil jeg hjem og fileteret lidt fisk. Så skal de på grill i aften. Og man tager ikke, der snart lige sniger sig en tur mere ind. Men knæk og bræk derude.